Velkommen til Danish Fortress. I denne video vil jeg vise lidt om, hvordan man får startet sin rejse i Rust. Vi lægger ud med at skal have lavet en base, og til det skal vi have brugt noget træ. Når man farmer træ, kan man gå efter de der krydser, den giver, for at få det fældet lidt hurtigere. Jeg har fundet noget sten. Og igen, hvis man går efter de ting, den popper op med, så går man til rammet hurtigere. Når vi farmer sten, kan vi bruge noget, der hedder en pickaxe. Til at starte med har man åbnet op fra den, der er sten. Vi kan bruge en hatchet, der er en økse, til at fælde træ med. Når vi har farmet en del træ og en del sten, skal jeg have lavet en base til det, skal bruge en hammer, en byggeplan, et TC. Til det TC skal vi have en lås. Lige nu har vi kun unlocket trædøre, så vi skal selvfølgelig have en trædør. I dette tilfælde bruger jeg 2, som også skal bruge 2 låse. Vi skal have fundet ud af, hvor vi gerne vil bygge hen på mappet. Holder vi G inde, kan vi åbne kortet op. Finde ud af, hvor vi gerne vil bo. I dette tilfælde vil jeg gerne bruge E11. Hvis du ikke selv ved, hvor du står henne på mappet, kan du trykke der, Follow Players. Se, vi er der. Nu har vi sat en mærkning på mappet, hvor vi gerne vil bo. Det kan vi klikke på. Sæt den til hjem. Vælg hvad farve vi gerne kunne tænke os. Kald den det vi nu har lyst til. Så kan vi finde den der, så vi ved hvilken vej vi skal løbe. Se, vi er så heldige, at det begynder at blive nat. Når vi bygger, er der noget, der er en firkantet foundation, eller en trekantet foundation. Vi har hele vægge og halve vægge. Vi har til single døre og dobbelt døre. Tag. Har man blandet sit TC, skal man nu sætte lås på, så andre folk ikke kan komme i det. Lige nu er vores base meget sårbar. Vi har selvfølgelig ikke en dør blandet. Så minimum kan man opgradere det til wood, men i starten foretrækker jeg træ eller sten. Vi laver en airlock.
Så folk ikke kan løbe op med undervers med vores base. Vi skal have en sovepose, så vi kan starte, når vi dør. Kaste vores ting. Bål. Lige nu, de kærer vores base, så vi skulle give vores TC. Det den beder om.